Hej veninder, her er klassens tykke dreng. Vi har en gave til jer. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't hold you quite as din telefon. Det er Morten. Hej Mona fra Jyllandsposten. Nå, det er fedt, du ringer. Skal vi ikke lige starte med, at du køber noget af mig først? Det er jo dig, der ringer til mig. Jo, altså jeg laver sådan en show, der hedder Klassens tykke dreng, sammen med min gode ven Lars. Og vi sidder faktisk og booker julefrokost lige for tiden. Hvornår skal jeg holde julefrokost? Nå, jamen ved du hvad jeg synes, vi skal starte med at gøre? Du snakker lige med Lars om det, og så køber vi selvfølgelig der abonnement, hvis det er sådan, du køber noget af os. Du får dem lige her, værsgo. Hun vil sælge lidt avis her på mig. Ja, hun vil sælge. Nu sælger vi et show. Hej Mona. Ja? Jamen det kan vi sagtens. Hvornår? 6. Jamen det kan vi sagtens. December, det er ikke noget problem. Det skal du gøre. Jamen, det bliver I rigtig glade for. Og som Morten siger, hvis I køber et show, så køber vi selvfølgelig et abonnement. Det går begge veje. Klassens tykke dreng. Ringer du til os, så booker du os. Ja. På tysk? Ja. Jamen det... Jo, vi kan godt optræde på tysk. Det er ikke noget problem. Klassens tykke dreng. Nu også på tysk. På tysk i Jylland.